er typisk af ham at stikke af, hver gang der skal laves noget. Det er jo snart jul, og så ved han, at vi får travlt. Jeg må hellere se at finde ham. Jula, kom og hjælp mig med at finde ham. Jula? Jula? Hvor er I? Jula? Jul igen. Og jeg ved, når det er ved at være jul, så får vi travlt. Jeg har prøvet det så mange gange. Faktisk har jeg prøvet det over tusindvis af gange. Men jeg har meget mere lyst til at tage jer med ud på en tidsrejse. En tidsrejse til Slagelse, som har jubilæum i år. Vil I med? At jeg har mødt en viking, faktisk flere vikinger ude ved Trelleborg. En af dem havde vist en blå tand. Jeg har også prøvet at leve uden at have penge. Jeg husker også en gang, hvor jeg mødte en johannit med vores smukke flag ude på Andvorskov Kloster. Og ved I hvad? Jeg har også prøvet at flyve rundt om Danmarks højeste flagstang her i Slagelse. Jeg mødte også engang en meget spændende mand, der hed Anders. Hellig Anders kom på forunderlig vis, jeg ved ikke hvordan, men på en nat med en hvid rytter fra Jerusalem til Slagelse. Jeg kan også huske, at Slagelse blev til en købstad. Det var tider. Jeg har også engang mødt en konge, der hed Olof den anden. Han var kun 6 år, da han blev kronet her i Slagelse. Jeg kan også huske alle de brande, der har været i Slagelse. Og ved I hvad? Her hvor vi står i dag, på Schweizerpladsen, der brændte det engang så meget, så alle huse brændte ned. Nå, men det er en anden historie. Jeg må ellers se at komme videre. Men jeg har flere historier i næste weekend.
se fosse antes para andar lá embaixo.